Alright venner, velkommen til en ny video. Vi er stadigvæk i Nordic Performance Training Gym. Yes. Og i dag står vi igen med Kasper. I dag, ligesom med videoen til lats, tager vi bare en ny muskelgruppe i dag, nemlig the bow tie. Yes. Gluteus maximus. Ja tak. Okay. Ja. Det, der skal ske i dag, det er, at vi skal hip thruste en hel del. Kasper fortæller, hvordan det skal gøres til perfektion, ligesom man gjorde med lats. Så hvis du ikke har set den forrige video sammen med Kasper, hvor vi træner lats, så gå hen og se den. Har du ikke set vores vlog endnu, så gå hen og se den. Hvis du ikke har subscribet til kanalen, så subscribe. Og husk at like videoen, hvis du får noget ud af det. Godt. Fatter? Vi er klar. Hip thrust. Mm. Vi skal lave en hip thrust, eller som jeg ofte kalder det, en glute bridge. Ja. Og lige snakker om, hvad forskellen på de to er. Ja, ja. En røvbro. En røvbro, ja. Eller et bækkenløft, hvis vi snakker fysioterapi. Ja, det gør vi ikke. Nej. Vi har et specielt apparat udviklet af manden, Greg Contreras, der opfandt hip thrusten. Ja. Så den er, men det er sådan set bare en bænk, kan man sige. Det er bare lidt nemmere at gøre det på. Den er en lille smule lavere også end en standard bænk i træningscenter. Mm. Og det, man kan kategorisere øvelsen som, det er en balleøvelse, der træner ballen i den mest forkortede position, mens knæet er bøjet. På den måde så har vi ikke så meget hjælp fra andre muskler, såsom baglårene og inderlårene, som vi fx har i andre øvelser, hvor knæet er strukket ud. Så hvis Morten sætter sig ned. Godt. Så starter lige med at fjerne puderne, tænker jeg, så vi kan vise noget. Ja. Så nu er vi kører. Det, vi kigger efter her, det er Mortens skinnepind. Peger lige ned, det vil sige, at han har sådan omkring en 90 graders vinkel i knælet. På den her måde, så kan han trykke lige ned igennem halen. Hvis jeg kommer til at trykke for meget fremad eller baglæns, så kan han komme til at bruge mere forlår eller baglår. Ikke for noget forkert i det, men hvis vi prøver at optimere balletræningen, så skal vi trække lige ned for at lave en hofteekstension den vej. Du kan lige prøve at vise, hvordan det ser ud, hvis man kommer til at bruge forlårene for meget, så er det, at man skubber sig selv baglæns. Så lægger vi bare ligesom og glider frem og tilbage på den her måde. Så det bliver mere sådan en forlårsøvelse næsten, end det bliver en baglårsøvelse, ikke? Mm-hmm. Den anden ting, der er vigtigt, det er, at vi kan gøre at have en neutral lænd, eller vi kan kigge lidt fremad, sådan her, så vi hele tiden har eye-gazet frem. Så kører vi op og trækker ribbenet lidt ned. Der, lige præcis. Så vi tænker lidt på ligesom at trække sådan bækkenet lidt ind under os selv, samtidig med, at vi trækker ribbenet ned. Eller vi trækker bunden af bækkenet op. Du kan se lidt på det som et ret, der ligesom bliver drejet ind under sig selv, ikke? Mm. Det kan du godt mærke i banderne her. Ja, ja, meget. Lille trick, hvis I vil have lidt bedre opspænd i jeres lats, det er at sætte hænderne her. Knyt næverne, skub albuen ned i, og prøv at skyde hoften op nu her. Der får en endnu bedre kontraktion, og så kan det hjælpe lidt i toppen, hvor det er, vi er svagest. Hvis vi vil isolere ballerne, så laver vi som en glute bridge. Ja. Ja. Så hvis du starter op fra, når Morten kører ned, så hvis vi lægger mærke til hans knælet her, prøv at komme ned. Når det begynder at køre væk, bum, så er vi kommet ude for ballernes aktive bevægelighed, eller hvis vi vil isolere dem, så det vil sige, at komme op igen. Så når han kører ned, når han kan fornemme, nu vil knæene køre væk, så er han kørt for langt. Så det er en meget mindre bevægelse, end hvis vi kører en hip thrust for eksempel. Hvis Morten kører hele vejen ned, bum, og skyder hele vejen op, så er det det, der hedder en hip thrust, som er sådan lidt mere en atletisk øvelse, hvor man får trænet mange muskelgrupper på én gang. I stedet for glute bridgen, hvor vi bliver en meget kortere bevægebane. Bum. Og virkelig sørge for, at der bliver ophobet en masse pump i ballerne, om du vil. Ja. Mm. Det er sådan, du kan lave på en bænk, eller du kan lave det på... eller hvis man har sådan en smart apparat her. Det du bare skal huske, hvis du bruger en bænk, det er, at vi har noget bag i, så den ikke vælter. Det vil være lidt dumt. Gotcha. Mm. Hvis man er lavere end en Morten, eller har en kort torso, så kan det være lidt svært at lægge sig ordentligt sådan med bunden af skulderbladene på. Så kan man lige sætte sig oven på noget. F.eks. en stepbænk eller noget stil. Der. Så er det meget nemmere for Morten at have et godt setup og være i den rigtige position. Mm. En ting, vi ikke har fået snakket om endnu, det er, hvor bredt man skal stå. Det er et spørgsmål, vi tit får. Der er ikke rigtig nogen regler, kan man sige. Men der, hvor at de fleste vil kunne mærke det mest, det er ved at stå lidt bredt, men ikke for bredt. Tænk lidt på, hvordan ballerne fungerer. De fungerer lidt på sådan en arching motion, sådan lidt ud til siden, ligesom når vi sprinter for eksempel. Og de kører ikke bare sådan lige frem og tilbage. Så en lidt bred stand, men ikke en alt for bred stand. Og lidt bred er, mener du så uden for det er lige ud for hoftebredde? Ja, det er lidt bredere end hoftebredde. Sådan præcis som du står her. Ja, så det her, det vil være hoftebredde, ja. Og så lidt bredere end det. Ja. Men så der vi er ikke her uden for platformen. Der er mange, der misforstår det cue med, at bredt er mere balle. Og det er det ikke nødvendigvis. Nej, okay. Man kan bruge, der er mange, der bruger elastik omkring knæene, for ligesom at bruge ballen mere. Men det skal man også passe lidt på med, sådan, så det ikke bliver for meget ud af rotationsøvelse, i stedet for en ekstensionsøvelse. Så tager vi faktisk ballernes evne til at gøre det, vi gerne vil i øvelsen. Ja. Det fjerner vi lidt. Og for at se, hvordan det ser ud, hvis man gør det forkert, så hvis du prøver at skyde så højt op, du overhovedet kan, bare slapper af i maven. Så langt han overhovedet kan, så bliver det lidt sådan et lændesvej forlårsøvelse, hvor det meste, han mærker, det er sådan mere i lænden. Ikke? Ja. Og samme trick, som når vi lavede rumænske dødløft i starten. Hvis vi ligesom får tukket albuen lidt,
så helt biomekanisk er det svært for os at svare i toppen. Det er plejer at gøre en kæmpe forskel for de fleste. Måden vi kan load øvelsen op på, det er ved at bruge for eksempel en håndvægt eller en vægtstang, sandsæk, så den sidder sætter grænser, eller vi kan bruge en maskine, som vi har investeret i herude i Nordic, som er et kæmpe hit. Ja. Så den prøver vi at lave nu. Det er jo ikke i alle center, man har den her maskine. Så hvis man ikke har det, så bruger man selvfølgelig bare den almindelige hip thrust med en stang, kettlebell, sandsæk eller whatever, som Kasper nævnte lige før. Men det samme, som vi bruger her, er det samme, som gælder, hvis man bruger stang, mere eller mindre. Ja, det kan man sige. Vi kan styre, hvor meget bevægeudslag der skal være. Ja. Men den her er dejlig simpel i og med, at der er ikke noget, der skal stabiliseres fra højre til venstre. Det er bare frem og tilbage. Den ser lidt voldsom ud første gang. Mange lige sådan lidt, åh, det er farligt. Den er lidt nervøs for at prøve. Ja. Men når lige har prøvet det et par gange, så er det meget nemmere, fordi det er bare at sætte vægt på, og så er det gået i gang, og man føler sig sådan meget sikker og tilpas i den, når man lige har lært det. Ja. Mm. Du skal bare lidt længere ned. Det var for langt. Det var ikke let. Det var der, ja. Yes. Så lægger vi ned igen. Så har vi sådan en smart bælte. Så ligesom når du er ude at flyve, så skal du ligesom klemme dig selv fast her. Så for den her går ind over. Ja. Morten har ikke prøvet den her før, skal det siges. Aldrig nogensinde. Heller ikke før vi filmer det her. Nej. Nej. Lige præcis. Nogle gange kan være, der ikke er en fordel ved den her øvelse, det er, at pladen, vi står på her, den er vinklet den her vej. Det vil sige, at man kan godt have lyst til at skubbe sig selv baglæns. Så bliver det hurtigt en forlovsøvelse. Det er ligesom en hack squat næsten. Ja. Mm. Det skal du bare tænke på, at du skal skubbe lige ned, og hoften skal skyde lige op. Så lige ned igennem hælen, og så hoften lige op. Så det du gør, du skyder hoften op først, så trykker du håndtagene frem. Og så kan du enten holde fast i hånden. Ja, præcis. Så kører vi bare derudad. Så Morten har en rigtig god topposition, men han kører langt ned, så det vil sige, han laver en hip thrust nu. Hvis du skal lave det, der hedder en glute bridge, så kører du ned dertil, og så derop igen. Der. Så kan vi isolere ballerne lidt mere. Det vil for eksempel være en fordel, hvis vi nu ikke har et formål om at få mere volumen på vores squats. Helt op. Bum. Lige præcis. Hvor mærker du øvelsen af? Ballerne. Primært? Ja. Og lidt forlår? Det lader jeg ikke mærke til, men det var nok fordi vi lavede lidt glute bridge også. Ja. Og nu er det jo heller ikke super tungt. Morten ville jo snilt kunne tage 300 kilo i den her. Nemt. Hvis det er svært for en klient for eksempel at mærke ballerne arbejde, så kan vi nogle gange gøre det lidt nemmere ved at placere nogle kiler under hælen her. Det der er kun så fremt, at man er på den her maskine, og pladen er sko. Ja, ellers så giver det ikke super meget mening. Nej. Fordi nu bliver underlaget mere lige, så er det nemmere for dig at skubbe lige ned. Hvad så, hvis man har squat-sko på og laver den på gulvet? På gulvet vil det ikke give super meget mening, men på den her vil det give god mening. Ja. Men ikke på gulvet? Nej, der vil jeg mene, at du vil faktisk gøre det nemmere at komme til at bruge forlårene. Så det vil nok gøre. Men igen, nogen kan godt lide at dødløfte i VF-sko og mærker det super godt, så der er ikke rigtig nogen regler. Det var meget mere, hvis der er nogen, der går fra squat til hip thrust. Mm. Skal de tage squat-sko af eller ej? Ikke nødvendigvis. Nu kører vi ned, skyder op. Så nu kører vi bare den her full range of motion hip thrust. Og du kan faktisk komme helt vejen ned og holde en pause i bunden, hvis du vil det. Og så eksplodere op. Bum. Så det er sådan en måde, mange godt kan lide at undervise øvelsen i. Det er ikke noget, jeg bruger super meget, men det føles bare fedt. Man får brugt rigtig meget energi. Så nu snakker vi meget om det der med at isolere muskler. Men det at lave den på den her måde med tung vægt, det er jo også sådan det, vi kalder en systemisk øvelse. Vi bruger super meget energi. Mange muskelgrupper på en gang. Så hvis målet er egentlig bare at få en systemisk effekt, som vi kalder det, og forbrænde en masse kalorier, blive all around stærkere, så er det en fed variation. Hvis målet er at isolere ballerne, så laver vi den der kortere range. Så, hvis man gerne vil have store baller, vil man så kun skulle lave glute bridge? Nej, og det kunne man i teorien godt gøre. Det ville sikkert få fine resultater. Men vi vil gerne helst belaste musklen både der, hvor den er helt forkortet, som er i den her variation, og hvor den er forlænget. Det kunne fx være sådan noget som en hoftedominant squat. Ja. Eller det kunne være en benpres, hvor vi har fødderne sat højt op. En ting, vi ikke har snakket så meget om, det er, hvor langt frem eller tilbage dine fødder er. Ja. Det er noget, man kan se, altså, der bliver snakket om i mange videoer, ikke? Og der findes stadig ikke noget rigtigt eller forkert. Men hvis Morten sætter fødderne langt ind under sig selv, så vil han hurtigt have en tendens til at komme til at bruge hans forlår. Det er bare mekanisk set nemmere. Hvis han sætter fødderne længere frem, så vil han kunne mærke det mere i sin baglår. Og det er også en variation, vi kan finde på at lave, hvis nu vi gerne vil træne baglårene. Så nu vil du kunne mærke meget mere spænding i baglårene. Ja. Og det er fordi baglårene både strækker hoften og bøjer knæet. Så hvis vi allerede har bøjet knæet, så kan det ikke hjælpe specielt meget til i hoften. Men hvis knæet er strukket mere ud, så kan det hjælpe rigtig meget. Alright, så det var træning af ballerne primært i hip thrusten. Og vil du ikke bare lynhurtigt opsummere, hvad det er, vi lige har været igennem? Jo.
Først så lavede vi en hip thrust og en glute bridge hen på en normal bænk, eller med en lille twist, og så har vi lavet det på maskinen. Og det, der var forskellen på en hip thrust, det var full range of motion, men vi involverer mange flere led. Ja. Så dermed bliver det mere en systemisk øvelse, hvor vi bruger flere muskler, som er hårdere i forhold til at bruge mere energi. Hvor det andet, det var ren balle, det der hedder glute bridge, hvor vi bliver udelukkende i den del af bevægelsen, hvor ballen er den, der næsten ene mand laver arbejdet. Ikke? Cool. To forskellige øvelser. Begge to træner ballen i deres forkorte position. Der kommer altså ikke særlig meget stræk på ballerne den her. Så derfor så ville det være en god idé, hvis målet var at træne optimalt for hypertrofi af ballerne for eksempel. Ja. At også lave en, for eksempel som vi snakker om, en hofte-superman squat. Ja. Eller en benpres med fodstand højt, eller en split squat med fødderne langt fremme osv. Noget, der ligesom udfordrer ballen, når den er i forlænget position. Er der andre øvelser, som går direkte i ballerne, ligesom hip thrusten gør, som er god? Ja, altså man kan sige, at hip thrust går mere direkte i ballen, fordi knæet er bøjet, som vi snakker om. Ja. Hvorimod, hvis vi laver sådan noget som en 45 graders hofteekstension på det apparat, som det der er her, ja, så vil vi stadig kunne i høj grad bias ballerne, men fordi knæet er strukket ud, så bliver det lige pludselig nemmere at også at involvere baglårene. Så det er en baglårsøvelse, hvor balle er med, hvor at hip thrust er mere en balleøvelse, hvor baglårene er med. Ja, det giver mening. Ja, ja. Helt sikkert. Cool. Og hvis man godt kunne tænke sig større baller, så er der noget med, at Nordic de har lavet en eller anden form for guide. Yes, jeg har lavet noget, der hedder en glute guide, I kan hente gratis inde på, hvis I går ind på vores Instagram. Så trykker på linket i bioen eller profilen. Det link er med i beskrivelsen nedenunder. Det kommer også der. Det kommer nedenunder. Okay. Det er en guide, I kan hente gratis. Og hvad indeholder den guide? Guiden den indeholder sådan lidt basal information omkring både det at træne baller, men også bare generelt mest rettet mod kvinder. Fordelen ved at styrketræne sådan generelt også, ja, og dem er der jo masser af. Helt sikkert. Og så til sidst så kommer vi med sådan et super simpelt balleprogram, som er sådan langt mere simpelt end det, vi oftest bare laver til klienter. Ja. Men der er flere, der er fulgt og givet os god feedback i forhold til, at de faktisk synes, at det giver rigtig god mening, og de er glade for det. Skidt. Så prøv at tjekke det ud. Cool. Og til sidst vil jeg bare sige tusind tak for, at I så med. Hvis I fik noget ud af den, så husk at like videoen, give eventuelt en kommentar, hvis I undrer jer over noget som helst. Og ellers så kan I følge Kasper og Nordic Performance Training Gym ind på Instagram. Så følg hele paletten der, og bliv meget klogere på træning. Og husk at subscribe til kanalen, og tusind tak fordi I så med. Og tak fordi du gad at være med. Tak. Hvornår er det? Tak med.